Jeg vil lige spørge, hvis jeg har et spørgsmål. Så er nogen, der ved, hvordan der er med på sådan, så må I gerne lige sige til hende. Fordi jeg vil rigtig gerne have, så må I gerne komme ind og spille med mig. Og jeg har fået ikke. Jeg ved godt, hvad man bruger. Så enten skal I svømme på grej. Det er første mulighed. Så skal I svømme på tage den mulighed. Eller så må jeg bare så må jeg bare lade være på det. Så kan jeg jo ikke sige mig. Ja, præcis. Så det er det.